den bliver alt for lang, så tillader YouTube ikke, at vi må komme ind eller lægge den på. Så vi viser, hvad vi kan. Det her det er min, og det her det er min storebror, der holder kameraet. Det her det er dans, og det her det er vores begge tos. En lille, som vi ikke rigtig har tænkt os at spille med. Så vi viser, hvad vi kan. Så nu tager jeg alle vores ting. Mine. Og vores. Og jeg går derhen. Og jeg er storebroren, bare lige så jeg ved det. Er det det? Okay. Ja, så er det mig, der filmer. Op til. Undskyld. Hej. Ja. Mit navn er Arthur. Og jeg vil vise jer lidt det, hvad jeg kan. Jeg skal altid starte med lige at tage det fart på. Okay. Jeg kan lave en tysker. Andre. En tysker, så kan jeg... Gør det lige igen. Gør det lige igen. Nej! Kom igen. Men vi har set, at du kunne. Mester kan også tabe den. Men i hvert fald, den ser... Så er der, hvor du får den op og lige på pinden. Det hedder stikspin. Den her. Og den her. Prøv at vende næsen mod kameraet. Ja, det vil jeg godt, men det er lidt svært. Det er ikke altid, man kan styre det. Så det her. Skal jeg gøre det igen? Eller sådan? Ja, gør det igen. Okay. Skal vi gøre nu? Vi skal gøre det 2 gange. Skal vi lige fart på? Sådan her, ikke? Jeg har set. Ja, den er god. Sådan der. Okay. Så er der, så er der under benet. Hånd der. Hvor mange gange kan du gøre det? Altså, det ved jeg ikke. Prøv. Skal jeg prøve? Okay, jeg er klar på, at jeg fejler. 1. En gang, det var flot. Så er der... Så tror jeg, det vil stå nu, hvis han gerne vil. Okay. Kom. Så låser jeg lige først, og så der. Sådan. Så er det varmelapperne. Og I kan købe dem her i legekæden og sådan noget. I kan også købe, sådan en der. man kan købe dem på internettet. Ja, det kan man også. Den der fik jeg heldigvis af en ven. Den koster en 400 kroner, så heldigt. Og det er noget, vi, som sagt, det er noget, vi lige er begyndt på, så vi er ikke specielt gode. Vi kan finde ud af det hvert, men vi tager det bare som sjovt, når vi fejler, så det er fint. Jeg starter med at give den lidt gas. Gas. Det var en af mine egne tricks. Forresten, det vil jeg også lige vise bagefter en af mine egne tricks. Så vil jeg også lave tyskeren. Ja, Og nok sløv med nok her. det var fint nok, men jeg så det godt. Så vil jeg gerne lave stikspil. Ja. Nice. Tilbage igen, tror jeg. Den holder lang tid. Pas nu på, om du... Den... Nej. Godt. Det er okay. Jeg holdt den. Ja, selvfølgelig. Så det der under benet, viser lige det du er fucking god til. Okay. Jeg prøver at lave så mange jeg kan.
Jeg har lavet 17 af dem. Ja, og bagefter vil vi begge to vise lidt for den lille. Den kan man ikke rigtig gøre noget med. Men vi kan vise lidt. Nej, jeg kan ikke. Jeg skærmer med min snor. Undskyld. Nå. Okay, men hvis du lige tager over, så vil jeg gerne lige vise dig min egen stress. Hvorfor? Jeg skulle stadig i gang. Nå. Jeg skal have lange bukser på, desværre. Det bliver næste dag. Vi må smide på et ben. Det er meget svært. Så vil jeg bare kaste normalt. Og så siden igen. Jeg prøver lige igen. Nej. Det var da sejt. Nå. Hvad kan jeg mere? Kan jeg ikke rigtig noget? Må jeg så ikke lige vise mit trick? Ja. Så bare lige, så laver man lige en bide. Undskyld, det gik så meget galt. Vi laver nok en episode. Okay. 2. Men vi er ikke færdige. Så er det mig igen. Så er det mig. Det har kun taget 6 minutter, bare tag dig tid. Skal vi gøre det? Okay. Der er forskellige ting, som man kan gøre. Der er faktisk rigtig ting. Men jeg vil faktisk sige, det vigtigste trick af dem alle, ikke? Det er helt klart at få fart på. Hvis man ikke har fart på, kan du ikke lave nogen tricks. Men det jeg laver, det er ikke rigtig trick. Det er bare, det er sjovt at gøre. Okay, du laver den her, ikke? Så kan du bare fat i snoren i stedet for. Det kan godt være lidt svært at se. Prøv at kigge godt efter, okay? Sådan her, okay? Sådan her. What? Det ser mærkeligt ud, ikke? Prøv lige at gøre det igen. Hvordan er det så godt? Det vil jeg gerne lige lære næste gang. Det ser sindssygt ud, ikke? Og så vil jeg lige prøve at lave, det er ikke altid jeg kan, men stikpind-system. Ja. Okay. Det lyder som om du så stickpick til stickpick. Stickspin, jump, stickspin. Igen. Sådan der. Så er det det. Du har fandme øvet dig meget. Det er sindssygt. Nå, og så vil jeg også lige kaste normalt. Okay? Og så vil jeg vise, hvad jeg kan med den lille. Vi kan kun kaste med den. Og så vil jeg lige lave en total professionel hår. Så er det. Så vil jeg vise, hvad jeg kan med den lille. Yes. Altså kaste den og gribe den igen. Sådan. Og den lille er som sagt den her. Den er, hvad er den, 100 år gammel næsten? Den er 4 år gammel. Så Det var de første, der blev lavet. sorry. Man kan ikke forsvare. Altså vi har spillet det, altså jeg tror, Vi har spillet det et halvt år, da jeg var på alder med Villas, og jeg er 10. ja, nej, det er løgn. Da jeg var 8 år, tror jeg, ikke? Der spillede vi det rigtig meget, ikke? Det var det yngre, men så stoppede vi lidt med det, fordi det ligesom gik af mode. Og så en dag så kedede vi. Så en dag der kedede vi, og så tænkte vi, hey, lad os lige prøve det der. Og så fandt vi ud af, at det var rigtig sjovt, og nu spiller vi det rigtig tit. Så, yes. Jeg prøver at spille. Det kan du ikke. Jeg skal lige pakke for mig. Hvad sagde du ikke kunne? Ja, få den ordentligt op. Og nu har videoen varet 9 minutter og 15 sekunder. Okay. Vi siger tak. Ja, vi siger tak. Og Ses. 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 Håber vi får views.